Lars! Hallo Lars, mand! Hvad fuck sker der, Lars? Lars! SkulderVibes on the beat, little Hieu. Lars, Pelle, Ralle og Emil, yeah. Er ved stiv bag rette i en bil, oh, no. Ralle kom til at gøre dumme ting med en dum ex, yeah, yeah. Ralle han med ryg, så de rykker på det floor. Gucci belt, og hans bukser er de år. Hans bukser er de år, ja, ja. Og hans bukser er de år. To fingre ind til tissekone. Hun ved godt, Lars vil knippe nogen. Hun ved hvad hun skal gøre, ja. Hun skal bare sprede benene over, hun tør. Hun er altid lidt stiv, ja. Hun ved godt hun skal blive her, for hun har kun en hobby, yeah. Og det er at få den op i ham. Emil var totalt ustabil, yeah. En med fucked up, blev taget politi. Taget med 20 kilo hash. 20 kilo hash, alt for højt på lattergas. Emil røg ind i en celle. Emil fik flere dage, end han kunne tælle, no. Så han ville aldrig komme ud. Så jeg sidste vej ud, det var op mod Gud. Pelle skal vi heller ikke glemme, nej, nej. For Pelle han har penge, men det var ikke så længe. Pelle han kunne ikke sige stop, nej. Til alle de der damer, som der bare ikke kunne få nok. Pelle han har ikke flot penge, nej. Nu sidder han fast i en økonomisk klemme. Alle hans venner de er efter ham. Shit. Så politiet fandt ham død i en dam, ja.